Jeg fik de første 100 kroner for at spille til en høstfest på Haderslev fodboldplads. Og der var blikker med på banjoposten og tors og skovmang på bas. Det var den samme tid, hvor Armstrong tog et skridt på menneskeheden ned på månen fra Apollo 9. Med udsigt til en grøn oase og en opfyldt profeti. På sidelinjen der stod Larry, han var drafter eller desertør, som vi kalder det hos os. Han kom fra Californien, men ville ikke ned til Vietnam for at slås. Nu fik han så en pause på en sidelinje under månen til en høstfest på et fremmed sted. Og Elsa havde lyse lukker og et bryst, der glemmer det. Det var med de skæve tårvalg, at jeg rettede mig op og så min Elses lyse lokker flagre bort. Med Larry lige hele nør månen fuld og natten alt for kort. Jeg havde spillet gulv for hele fanden, tag den hippie, som hun ikke kunne tale med, men skoede i en fart. Jeg drak min 100 kroner op, faldt ned fra bænken, så glemte snart. Og Else hun blev tyk, fik en søn, han hed Mark, for det var der hun elskede Larry den der høst. Men Larry flygtede videre i længsel efter fred og efter trøst. Han har en Commodore 64 computer, og han ved hvad tid en tur til månen tager. Men han har kun en vag formodning om, hvor han har brune øjne fra. Og dem har han fra gamle gule å og piletræets grene klæder.